hun siger, hun er klar. Er du klar, Anna? For nu slipper jeg lige stille, så sidder du selv. Er du klar? Du er så sej. Hvad så, Anna? Skal du så nå derover til de der lys nu? Ja. Og så lave noget vildt noget? Det bliver da kedeligt. Ja. Nej, det er ikke kedeligt. Du er så god til at sidde her hele tiden. Jeg har næsten været Du kan nå den, og du kan nå den. Flot. Så prøver vi at se, om jeg har sat det rigtigt op, ikke også? Og så er jeg her ved siderne, Anna. Men jeg holder ikke ved. Jeg du har dem simpelthen ligesom sidestøtter, der bare er der, så hun ikke falder ud, ikke også? Sådan. Ja. Så hvis hun lige skulle til det er du klar, siden, så støtter den her, så hun ikke falder. Hvad farve skal vi vælge? Den er ved. Den røde. Du sidder så fint. Vi kan også tage lilla. Jeg elsker lilla. Skal vi prøve den? Jeg skal trykke på det. Kom så her. Flot. Ej, hvor den driller i dag. Kom så. Så vil have lilla. Så kom den på lilla. Jeg tror, den vælger begge farver. Men Anne, lige ting. Nu når vi har sat dem her under. Ja.